Og han har bare unforgiving hitboxes, så han er bare så fucking rage-inducing. Kan du huske, hvor mange Rathians vi fucking farmede? Ja, Hvor nok jeg havde af det, altså. Jeg kan stadig ikke finde at spille mod dem. Jeg hader det. Tro mig, jeg kørte Hunting Horn mod Furious for Shang aldrig nogensinde igen. Det er en ting, jeg ikke gør. Og hvad? Ramte den ikke? Eller det gjorde den næsten tydeligvis ikke, hedder det. Det var ikke lige min stolteste omgang, det der. Jeg havde ikke forventet, at du ville starte op med et fuck. Så man. Okay, jeg har lige nu svært ved at høre dig. Hvis du lige fjerner den ene del af mit øre, så jeg kan høre dig. En fisk! Du skal ikke slå min fisk. Jeg skal slå din fisk. Hvad sagde du? Det var det ikke noget med i starten, ind i det første spil, at bjørnen var sammen med en pige. Det kunne godt være. Det var noget, man besluttede, at fyrede en bjørn. Det kan faktisk godt være. Det vil jeg ikke vide. Så i stedet af det Det vil jeg ikke sige ikke er et tilfælde i hvert fald. Shit, hvor fucker jeg op.